Så er det blevet tid til at komme ud og se på nogle afgrøder. Og jeg tænker mig, at jeg kører min sædvanlige tur. Og så skal vi lige over på den anden side af vejen og se, hvordan Vorbyggen har det. Og derefter så tror jeg vil køre ud og kigge lidt på rapsen. Og se, om vi er ved at være der, hvor vi kan se nogle blomster. Så er det tid til lidt opfølgning. Jeg står nu inde i mit kemirum og vil lige gøre en status på, hvorhen vi er nu. I forbindelse med at vækstsæsonen startede op, så prøvede jeg at køre noget Asopower ud på mine hvedemarker for at se, om det giver nogen effekt på planterne. Jeg har lige et billede af posen her. Ideen med at tilsætte de her kvælstoffikserende mikrober her, det er jo at se, om vi kan tage noget kvælstof ud fra atmosfæren og så gøre det tilgængeligt for planterne. Kvælstof er jo blevet en væsentlig del af omkostninger ved at have planteavl, og derfor så må vi jo se på, hvordan vi kan hente noget på andre måder. Og det er jo stortals lov. Altså kvælstof, det er jo en af de dyreste indsatsfaktorer, som vi har, og derfor så er det oplagt at se på, hvad vi skal gøre. Vi går nu et smut over og ser i hvedemarken og ser, om vi kan se nogle visuelle forskelle på de parceller, som er sprøjtet, og de parceller, som ikke har fået tildelt Asopower. Lige herhen der ligger mit forsøg med Asopower, og lad os prøve at se, om vi på nuværende tidspunkt kan se nogle visuelle forskelle mellem de parceller, der er sprøjtet, og de parceller, der ikke er sprøjtet. Det er de her pinde her, der afgør, hvorhen forsøgene er lagt. På nuværende tidspunkt synes jeg, at det er svært at se nogle visuelle forskel på viden i forhold til de steder, der er sprøjtet med Asopower, og de steder, der ikke er sprøjtet. Det skal gå lige lidt længere tid. Jeg sprøjtede Asopoweren ud stort set ved vækststart, da der var til at køre herude i marken. Ideen er jo, at mikroorganismerne de skal gro, og mens de gror, så optager de kvælstof fra luften, og når de så dør, jamen så frigives kvælstof på en måde, så det er tilgængeligt for planterne, altså som ammonium. Det bliver i hvert fald spændende at følge med i. Den her hvede her, den har fået lige omkring 200 kg N, tilført af 3 omgange. Ved vækststart, der fik den svovlsur ammoniak, og så efterfølgende sådan for NPK-gødning. Og så er jeg sluttet af med at give den kalkamolsalpeter her til sidst. Ja, lad os se lidt på planterne. Jeg synes sådan set, at planterne ser rigtig, rigtig fornuftige ud. Efter den sidste kvælstoftildeling, så begyndte de efterhånden at få en rigtig pæn mørkegrøn farve. Man kan allerede nu mærke, at vi har nogle dejlige planter, som virker meget stive. På det nederste blade, der er der altså noget septorie, men det plejer vi jo altid at se på det her tidspunkt. Så skal vi i gang med at se på, hvordan vi får passet godt på de her hvide planter. Jeg har jo en filosofi omkring hvededyrkning. Og det er, at med Balaya, som vi fik for et par år siden, at der fik vi et rigtig, rigtig effektivt middel til at holde planten rigtig, rigtig sund. Så lige her nu, der tænker jeg, at en af de vigtigste ting
for et rigtig, rigtig god hvedeavl, det er at få hveden effektivt hen til, at fandebladet det er helt fremme. Og det betyder, at vi skal være meget opmærksom på, hvordan vi svampebehandler den. Fordi jeg ønsker i bund og grund at få et fandeblad lige så stort som en A4-ark, sådan så vi kan få maks solindstråling og få så meget fotosyntese som overhovedet muligt. Det tror jeg på, at den skal til for at sikre høje udbytter. Så står vi ude i en vorbygmark, og det her, det er den vorbyg, som jeg såede, i påsken. Den blev faktisk sået, onsdag den 5. Efter den her vorbygmark, den blev sået, så kom der en 4-5 dage efter, så kom der en 3-4 omgang cirka samlet godt 20 mm regn. Og det har jo også betydet, at vi har fået en helt fantastisk fremspiring. Jeg nåede desværre ikke at lægge DFF ud på den sorte jord, da jeg brugte al min energi på at bruge de dage, vi havde til rådighed til at få sået alt vårsiden. Men om en god uges tid, så vil jeg tro, at det er ved at være tid at få kigget på udbudsbehandlingen. Ja, jeg sidder hernede i raps nu og vil lige tage et kig på rapsplanterne for at se, om de er sunde og raske, om der er skadedyr i. Ja, når man lige tager et kig på de her rapsplanter her, så står de bare 100% sunde og raske. Der er ikke noget misvækst på de her planter, og ikke så meget som et gnav eller noget som helst gul. Generelt, når vi kigger hen over marken, så har den en rigtig, rigtig flot mørkegrøn farve, som vi godt kan lide, så vi kan virkelig tage imod noget solindstråling nu. Og det er også det, der skal til, hvis vi skal have et højt udbytte. Det er også skægt, når man ser på sådan en rapsplante. Altså en ting, det er hovedskuddet, men også når man ser ned på, hvor mange sideskud der sådan set kommer. Og det er jo spændende at se, hvor mange af dem man får med op, som kommer til at sætte skulpe. Altså det er jo en fantastisk plante. Så er vi ved at være slut med Follower Farmer for den her omgang. Og nu har vi jo lige været rundt og se på de forskellige marker, og det som jeg vil snakke om de næste par gange, jamen det bliver især vækstregulering. Og så skal vi selvfølgelig følge op på, hvordan det er gået med asovaksen i hvedemarken. Og også se, hvordan rapsen den udvikler sig, og hvornår den er klar til at blive svampesprøjtet. Så hvis du er interesseret i at høre mere om det, jamen, så skal du følge mig på Follower Farmer. Jeg vender snart tilbage igen.